Vidste? Hør, der er musik. Det lyder som om, det kommer derindefra. Ikke noget herinde. Undtagen det. Se, et kassettebånd. Hvorfor er der kassettebånd og uhyggelig musik i en teodaktylhule? Jesus! Jeg tror, vi slap fra ham, Scooby. Slap af, Scooby. Det er ikke et spøgelse, det er en mand. hvor er jeg glad for at se dem. Jeg troede, hele hulen her var hjemsøgt. Hjemsøgt? Lad mig komme ud herfra. Jeg har aldrig før set et skelet løbe så hurtigt. Heller ikke jeg. Et skelet? Lad os komme væk. Pas på, Scooby. Det er gamle grimme Ryan igen. Hurtigere! Gamle grimme Ryan, han er ind på os! Han kommer tilbage! Åh nej, altså! Jeg vil ud herfra! Hos jeg! Puh! Og dobbeltpyv! Ja. Hey, hvor stupper Scooby? Hvor ellers? Hej! Med hensyn til at finde spor, vil det være synd at sige, at vi har fået jackpot. Nej, der er ikke engang en markat på kassetten. Lad os høre, hvad det er. Wow! Hør lige, det er okay musik. Det ser ud til, at de skaldede uhyre kan lide langhåret musik. Forstod du det? Skaldede uhyre, langhåret musik.